Det ligger rigtig tæt. Skal der være en lille føring her til bane 5? Kasper Stig Henrik fra Mercedesborg. Det kunne godt se sådan ud, som ham der går først igennem 200 meter mærket. Det er det. Kom nu, Troels! Men der er ingenting, der er sikkert endnu. Der ligger 3-4 både næsten på række. Kom nu, Troels! Kom nu, Troels! Slut nu! Kom nu, Troels! Kom nu, Troels! Nej, det synes som det er bane 5. Bane 5 Kasper Stig Henriksen fra Mercedesborg, og så bane 7